Jeg skal nu lave en retargeting-annonce på Facebook, altså en annonce målrettet brugere, der tidligere har været inde på mit website. Jeg vil gerne have trafik. Vi kalder den her RT for retargeting. Alle. Så trafik. Jeg er nu inde på mit annoncesæt og giver det et navn. Jeg kalder den her alle website besøgende. Jeg tager et custom audience her og siger, at det er den her, vi ser i all. Det er den med alle besøgende i de sidste 180 dage. Lad bare det her stå. For det er jo folk, der har været inde og besøgt mit website, så ingen grund til at indsnævre det yderligere. Kan bare lade det stå til automatisk i den her omgang. 100 kroner om dagen. Og fortsæt. Så skal jeg have noget med et logo på, eller et billede på her. Jeg tager nogle billeder her fra min side. Og jeg vil have dem ind på min forside her. Og jeg skriver her, tak for besøget på vores website. Se de nyeste varer her. Vi har god vin til gode priser. Og læs mere, det er fint. Så har jeg oprettet min annonce her, og den er lige ved at blive godkendt. Og så får jeg ellers vist den til alle besøgende, der har været inde på mit website inden for de sidste 180 dage.